hedder Grete Rostock, og jeg er meget glad for at udstille her i Galleri 3G. Et dejligt sted, og det ligger derude i det smukke Odsherred. Og jeg har jo lavet nogle naturbilleder, og jeg holder meget af skoven. Jeg går også meget og kigger ned i bunden efter sådan nogle planter. Og her har jeg så fået nogle skrapper frem. Og her er det så skoven. Og der bruger jeg en meget sjov teknik, fordi jeg fotograferer mit motiv. Og når jeg kommer hjem, så trækker jeg det frem i fotografiet, som jeg vil bruge et sted i fotografiet. Og så ridser jeg det op på lærredet. Og så får det noget farve. Så giver det farve. Og så kigger jeg på det en gang til, og så kan det godt være, at jeg flytter nogle træer. Og så begynder jeg at klistre. Jeg klistrer sådan nogle papirstykker på, fordi jeg synes, det giver noget specielt. Nogle papirstykker, som jeg i forvejen har farvet. Jeg har givet, hver gang jeg har noget farve tilbage, når jeg har malet, så maler jeg på et stykke A4-papir. Og så har jeg altid papirark med forskellige farver. Og det river jeg i stykker og sætter på. Og så maler jeg lidt, og så klistrer jeg lidt, og så lige pludselig, så er den der.